Hej, velkommen til mig og Andreas' video. Vi står herude på den her kommuneanstalt, en gang-anstalt. Ja, ikke Andreas? Jo. Og vi synes, det er kommuneanstalt. Ja. Og vi har ikke noget at lave, fordi de kan finde ud af at flamme os til os. Så bare drop ud og lave bade. Ja, hvis I har tid. Ja, godt så. Men Vi går med Dappe. der er trappen, som vi kan se. Så hvis I har en rocker eller noget, så bare dem efter for så kan I finde ud af at lave noget. For I laver en skid. Se, I sidder og pause. Hold kæft, mand. Så det er altså både Brejevej, Rødegårdsvej, som Andreas bor på, og Bækholmen, det er kommuneansat. Ja. Altså, ligesom. Så bare drop ud og hjælpe os. hvis I har tid. Hvis I har tid, selvfølgelig. Men altså, både Sebastian sidder en pause, alle de andre sidder en pause. De sidder og drikker kaffe, hvis de kan. Ja. De pauser Hver dag. Ja, hver dag. Det er sgu meget galt. Men det kommer mig og Andreas. Vi er fra lige efter den. Jeg er fra onsdag, jeg er fra torsdag. Så jo. Og et dag fik ud af at dæppe noget. Nej. Fordi Og et, de rullede op der, og den gik herfra. der, og De gik herfra i trappen hen og hold kæft, mand. det er uformuligt. På højeste plan. Ja. Og så kan jeg kaste op i byen ind til bakken. Bum. Kom. Ja. Kom. Hvad der bas? Bare ind til bum. Hvad der bas? Du lader det om alt. Ja, prøv at se. Kommuneansat. Han kigger. Ja. Han kigger med. Du kan jo se, vi er på 200 nu. Ikke dæppe der. Nej, og jeg er ikke lige hænge, hvad fanden er det for nu? Og der. Ude op der. Mm. Der er faktisk ned ad Dappe. Ja. Hvad mere? Der. Og hvis I synes, at snakker mand, så skal I holde jeres kæft. For jeg har ikke godt fundet ud af at snakke ordentligt. Og jeg er orkerleder. Så husk lige det. Er I bange for ham? Mamma. Og jeg er simpelthen leder. Hvis I var